Jeg hedder Mike Laustrup Knudsen, er 25 år, er bosat i Brørup med mine to børn og min kone. Jeg har baggrund som elektriker, hvor jeg efterfølgende vælger at læse videre på Fredericia Maskinmesterskole i Esbjerg. Jamen, jeg synes egentlig, at det er en god balancegang, det med at have familielivet og læse samtidig. Det giver nogle kortere dage, hvis man kan sige det sådan, i dagtimerne, hvor man har mulighed for at hente sine børn og før, end man ellers ville kunne. Så det har givet os utrolig meget. Og et andet er også, at det kan give en noget positivt, som man i forhold til, hvis man kun sad selv og skulle læse du, som man så kan tage med sig ud på skolelivet og have det med i tankerne også. Så det er derfor, man vælger at gøre det. Altså selvfølgelig skal familien og så videre også være klar på det, at der er nogle udfordringer, ikke noget, man kommer sovende til. Men jeg vil ikke sige, at det er en begrænsning i hvert fald, at man ikke kan læse, fordi man har børn. Det er det slet ikke.